Hallo? Ja, hej Lisa. Hej. Det var fordi, at Victoria hun holder fest i aften. Klokken 10. Okay. Og så tænkte jeg, om du gerne vil med mig. Ja, det vil jeg gerne. Okay, men kan vi så ikke ned på Rådhussvinget? Jo. Hvad tid? 9:15 eller sådan noget. Okay. Er det fint med dig? Ja. Godt nok. Men vi ses, ikke? Jo. Ja. Hej. Hej. Du skal ikke tage den selv væk. Hvorfor? Jeg har sagt til dig, at du ikke skal tage den væk. Jamen, jeg er 14 år. Skat, for helvede, du er 14 år. Jeg er flot. Wow, du er 14 år. Flot, du er 77, mand. Det er dig. Du skal ikke tage afsted. Jeg gør det, har du talt over. Nej, du gør det, du er 14 år. Jeg er stadigvæk din mor, der er 4 år til. Du må gøre, hvad du passer dig. Bare ærger, du bliver hjemme. Jeg spørger bare far. Jeg har aftalt med far. Du må ikke. Ja. Nej, du må ikke. Karoline. Kom. Hej. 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 Hallo. Jeg tog det lige med. Ja, selvfølgelig. Det er også rigtigt. Så klapper du også. Nå, vi går bare videre, ikke? Ja. Skynd dig lidt. Kommer du ikke snart? Fuck! Hvor for helvede er hun henne? Åh nej, vi ringer ud. Røg nu væk! Røg nu væk! For helvede! Au! Røg nu væk! Au! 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 Gå væk! Gå væk! Louise. Au, Louise. Nu. Nej.